Sidder I godt derhjemme i stuerne foran pejsen? Det var godt, for nu vil jeg fortælle jer historien om Møns Klint. Det hele startede i Vejselistiden for mere end 75 millioner år siden. Døde dyr og alger, som med tiden var sunket til bunds, blev nu presset med et markant tryk op af isen. Det var en langsom proces, men med tiden har det udviklet sig til den Møns Klint, vi kender i dag. Møns Klint er lavet af kridt. På den østlige side af Møn ud til Øresund. Hvert år forsvinder der 20-40 cm af klinten. Den er 128 meter høj og 7 km lang. Det vil sige, at hvis vi formindsker Møns Klint 500 gange, bliver den 25 cm høj på vores papir. Og hvis vi formindsker Emma med 500 gange, bliver hun 3 mm høj. Det vil sige, at Emma er så høj her i forhold til Møns Klint. På Møns Klint er der en speciel natur. Man kan opleve mange plante- og dyreliv. Der er blandt andet 20 forskellige arter af vilde orkideer. På Møns Klint kan man finde større dyr, som eksempelvis blæksprutter, søpindsvin og muslinger. Møns Klint er blandt de mest eventyrlige landskaber i hele Danmark, men også den højeste klint i hele Danmark. Fra den 26. til den 27. januar 2007 skete det største skred på Møns Klint i 50 år. Det væltede ned med 460.000 tons kridt, sand og ler. Den 2. marts skete der endnu et stort skred. Det medførte, at stranden blev lukket i 2 måneder. Møn er forbundet med Sjælland med dronning Alexandrines bro. Nord for Møn ligger den lille ø Nyord. Omkring Møns Klint er der kommet forskellige aktiviteter. For eksempel hoteller, mountainbike-ruter, feriehus og meget mere.